velkommen til Aarhus Psykiater. Mit navn er Christian. Ja, og jeg skal følge dig ind til den psykiater. Den her vej. Det er lige op til højre her. Hej, der er Karoline. Louise, du kan bare smide jakken derovre. Tak. Hvad er dit problem så? Altså min mor hun siger, at jeg har et problem, men jeg kan ikke rigtig se, hvad det er. Altså hun siger, at jeg har en anden fobi over for bakterier, og jeg gør nogle underlige ting nogle gange. Jamen hvad sker det så, hvis du ikke gør de ting? Jeg føler, at mine forældre og min familie og mig selv kommer til skade, hvis jeg ikke gør det. Hvor lang tid er det stået på? Altså, det var sådan lidt ånderne overfænk. Men her for et par måneder siden, der begyndte jeg rigtig på det. Og det er sådan lidt som om, at jeg ikke rigtig kunne kontrollere det selv. Hvor mange ting har du, som du er nødt til at lave? Altså, jeg vasker ofte hænder meget grundigt. Og hvis jeg skal åbne en dør, så bruger jeg altid et stykke papir eller et eller andet foran min hånd, så jeg ikke får bakterier på. Jeg skal gøre nogle ting, når jeg går op ad en trappe, hvilket er meget underligt. Ja, det hele lidt tyder på, at du har OCD. OCD det er en psykisk lidelse, som sidder i hjernen. Og den tvinger til at gøre nogle tanker og nogle ting, som du skal gøre. Ellers sker der noget dårligt med dig selv eller din familie. Der er 100-150.000 danskere, som der lider af OCD. Og hvis du vil have hjælp til at kurere det, så kan jeg tilbyde dig nogle lykkepiller. Og så kan du komme over til mig hver uge og snakke med mig om det. Og så kan vi flytte dine grænser. Hvorfor lykkepiller? Det er fordi i hjernen der er et stof, som hedder serotonin. Og hvis du mangler noget af det i hjernen, så kan du gå ud over dine bevægelser og dine tanker. Og det stof er i lykkepiller, og derfor udskriver vi lykkepiller til folk med OCD. Jeg har nogle recept på 50 lykkepiller, den kan du bare hente på apoteket. Okay. For helvede. Sat for noget. Hvor lang tid er det stået på? Nu ser du forkert, Louise. Hvor mange ting er det? Louise! Snart. For helvede. Ja, det kan jeg ikke. Ja, det hele tyder på, at du har OCD. Ej, nu holder vi. Nu holder vi. Hvad skal jeg gøre? Jamen, hvordan er det, jeg skal gøre? Sanger, hold din kæft. Sanger, hold nu op med at pille.